Hvad så, Nina A? Er I klar til en omgang pikbold? Eller jeg mener selvfølgelig stikbold. Jeg glemte fuldstændig at introducere mig selv. Mit navn det er Justin Timberlake. Jeg driller. Jeg hedder Søren. Er der nogen, der gerne vil se, hvordan man lige shuffler eller hvad? Nej. Wow. Okay, sådan helt ærligt. Er der nogen, der gerne vil købe sådan nogle puffbars af mig? Hvad siger du? De er ulovlige. Nu skal jeg passe på. Taber, mand. Okay, dig med den er mega fede fade. Hvad hedder du? Johannes. Okay, Johannes, hvad? Giver du meget fingre? Hvad siger du? I er kun 15 år. Det er simpelthen løgn. Mike Fonseca, kom lige ind en gang. Hov. Hvem skal hente den? Okay, seriøst. Hvem vil gerne se mig twerk? Ikke en eneste? Karina, så er det din tur. Hvad siger du? Du hedder Emma. Okay. Hvem spurgte? Okay. Nina, seriøst, I har været en mega fornøjelse. Det håber I ved. Tusind tak for i dag. Smut nu i bad ved alle sammen. I stinker psykopat meget af pubertet.